Hej og velkommen til. Den her lille video den skal handle om de begreber, vi kalder henholdsvis fasespænding og netspænding. Og øh, jeg ved godt, at jeg allerede har lavet en video om det. Jeg lægger et link til den video i beskrivelsen til det her. Det kunne måske være en fordel, hvis I ser den først, altså inden I ser den her video. I den her video vil jeg lige vise jer sammenhængen mellem faser og netspænding og hvad det egentlig er for noget, og jeg vil gøre det ved hjælp af de såkaldte komplekse tal. Og øhm, hvis det der med de komplekse tal, det ikke lige ringer en klok, jamen øh, så vil jeg anbefale, at du læser et øh, dokument, jeg engang har skrevet omkring komplekse tal i forbindelse med beregning på elektrisk kredsløb. Det ligger på mit øh, private Google drev, men øh, jeg lægger et øh, link til den fil i beskrivelsen til den her video. Eller du kan øh, vælge lige at se en lille stykke af min video omkring øh, AC kredsløb øh, med hvad hedder det induktans og reaktans og kapacitans og resistans. Øh, regne ved hjælp af Wordmat. Jeg lægger et link øh, til den. På en sådan måde, at når du bruger det link, jamen, så kommer du ind i det lille afsnit af videoen, hvor jeg fortæller lidt om, hvad komplekse tal i det hele taget er for noget. Men hvis du leder efter den på min playliste uden at bruge linket herunder, jamen så skal du lede efter den video, der har et uh, miniatyrbillede, der ser sådan her ud. Grundet den måde, som generatorer er opbygget på sådan rent fysisk. Jamen så vil der være en vis tidsforskydning imellem de forskellige faser. Vi får altså et øh, trefaset spændingsbillede, der ser sådan her ud. Vi kan se at den øh, ene fase har, øh, hvad hedder det, ja, piker før den næste, som gør det før den næste og så fremdeles, så der er tale om en forskydning imellem de her faser sådan rent tidsmæssigt med, hvornår de har øh, no, går gennem nul, hvornår de har maksimal værdi i den positive halvbølge, og hvornår de har maksimal værdi i den negative bølge. Og igen, det skyldes altså den måde, vores generatorer og vores forsyningssystemer er opbygget på. Da frekvensen i vores forsyningsnet jo er 50 Hz, så betyder det, at varigheden af en periode, en svingning, af 20 millisekunder. Så når en, hvad hedder det, når en svingning piker her i sin positive halvbølge, så er det 5 sekunder inde i periodetiden. 0 gennemgang ved 10 millisekunder. Peakværdi med modsat fortegn her i minus ved 15 millisekunder. Og 0 gennemgang og dermed 0 igen forfra ved 20 millisekunder. Det kan være mere praktisk for os, når vi skal lave beregninger og skitsere af, hvordan tingene hænger sammen, når vi laver elektrotekniske beregninger, hvis vi i stedet for at snakke om forskydning imellem de tre faser, fordi de andre faser vil jo komme med en tilsvarende hvad hedder det, periode, bare forskudt i tid, grundet generatorens fysiske opbygning. Jamen det vil være nemmere for os, hvis vi i stedet for at snakke om, at en periode var 20 millisekunder, så skal man forestille sig, i stedet for at vi udtrykker ved hjælp af en vektor, som øh, roterer er i en cirkel, hvor der jo selvfølgelig er øh, 360 grader rundt, så 5 millisekunder mm svarer til 90 grader, 180, 270 og henholdsvis 360 og så forfra med 0 grader og så fremdeles, fordi så kan vi udtrykke forskydningen imellem faserne ved hjælp af grader, det er jo også det, vi bruger, når vi snakker om faseforskydning, altså i installationer, hvor der er tale om forskydning imellem strøm og spænding. Jamen, der snakker vi jo også om en såkaldt faseforskydningsvinkel, der hedder Φ, og den berømte effektfaktor Kosmos til Φ. Men det er jo i virkeligheden, fordi det er nemmere at snakke om grader i stedet for, for, tid. Så når vi snakker om faseforskydningsvinkel, så er det jo dybest set bare et udtryk for en tidsmæssig forskydning imellem, hvornår strøm og spænding i den sammenhæng har nul gennemgang og maksimale værdier og ting og sager. Udmærket. Men det betyder jo, at vi kan udtrykke de tre fasers indbyrdes beliggenhed sådan rent tidsmæssigt i forhold til hinanden ved hjælp af vektorer. Hvis vi nu lader de tre spændingskurver for faserne repræsentere af tre vektorer, der hver især ligger med en indbyrdes afs eller vinkel på 120 grader, hvilket jo skyldes den fysiske opbygning af generatoren i det, de tre faseviklinger i generatoren jo netop er lagt ind i stator på en sådan måde, at de er 120 grader forskudt i forhold til hinanden. Jamen hvis vi gør det, jamen så får vi noget, der ser sådan her ud. I skal jo så ligesom se det som, at øh, midtpunktet der, hvor de tre vektorer udgår fra, det er jo sådan set vores nulpunkt, og vektorernes længde, det er jo spændingens størrelse, eller rettere, spændingens størrelse på det pågældende tidspunkt, er fra spidsen af vektoren, og så vinkel ret ned på en vandret linje, der tænkes trukket igennem det der fælles punkt i midten af vektorerne. Så som det her billede viser, så er den fase, der peger opad, den er i sin maksimale værdi. Den, der er over til jeres venstre, jamen den er på vej ind i sin negative halvbølge, og den tredje her med mig, den er på vej ud af sin negative halvbølge. Ja, det har I højst sandsynligt set før. Det er i hvert fald nogle diagramformer, der I vil blive mødt af i løbet af jeres elektriker- og måske installatøruddannelse, eller også jer, hvis der sidder nogle maskinmesterstuderende derude, når I skal i gang med noget af det lidt mere avancerede vækstumsteori, jamen så lige se det her. Udmærket. Nu kunne det jo så være rigtig interessant at spekulere lidt på, hvis det der, det repræsenterer fasespændingerne i forhold til nullen, jamen, hvad er den såkaldte netspænding, altså spændingen imellem to faser. Det er det, vi kalder for vores netspænding. Så der var den lige fasespænding. Det er den spænding, en given fase har i forhold til nulpunktet, hvilket jo i det danske lavspændingsforsyningsnet er 230, altså som nominel værdi. Øh, nominel effektiv værdi. Og øh, ja. Hvad er så spændingen imellem to faser? Det er det, vi skal kigge på i, øh, i den her video. Og som sagt, jeg vil regne det med komplekse tal ved hjælp af en øh, lommeregner-emulator øh, af HP42S. Det er en ældre lommeregner, der udgik i produktionen 1995, men den er som skabt til at regne med vektorer. Og øh, i, min, øh, i min video omkring... Øh, omkring, hvad hedder det, AC-kredsløb øh, beregnet med øh, komplekse tal ved hjælp af HP42S'eren, jamen den kan I eventuelt lige overveje at smugkigge lidt på, hvis I lige skal have nogle fif til, hvordan man bruger den her emulator, øh, fordi den regner øh, lidt anderledes, end lommeregner normalt gør. Og øh, der vil også i beskrivelsen til den pågældende video, jeg snakker lige et link til den video i beskrivelsen til den her video også. Men i beskrivelsen til den video er der også et sted, eller et link til, hvor I kan hente den emulator. Fordi den er kvidt og frit, og I kan få den til computer og til tablet til og til mobiltelefoner. I kan få den både til iOS og Linux og Windows. Og Ja, vi brugte den på installatørstudiet af lommeregner, altså en fysisk udgave, fordi jeg, læste den. jeg blev færdig som installatør til december 1995, så vi brugte den lommeregner, og jeg tror, det er den bedste lommeregner til, til det formål, jeg nogensinde har haft. Men øh, vi laver lige et lille klip her. Det store spørgsmål er nu, hvordan finder vi så spændingsforskellen? Altså, hvordan trækker vi to vektorer fra hinanden? Nu har jeg bare lige tegnet øh, bare lige øh, spændingsvektoren for Øh, fase 1, skulle der stå der. <laughs> der kan man bare se. Fase 1, spændingen i fase 1. Den her repræsenterer spændingen i fase 1. Og den her repræsenterer spændingen i fase 2. Og der er 120 grader. Og I, man skal jo tænke sig det her vektordiagram med dem alle jo drejer venstre om. Så den her, den er bagefter. Det drejer venstre om, sådan en vektordiagram. Men lige i øjeblikket, der har vi det bare her. Jamen, det vi dybest set skal beregne, det er jo spændingsforskellen. Det vil sige, at vi skal trække noget fra hinanden, så vi skal faktisk sige, at vi skal have spændingen i L1 set som en vektor, minus spændingen i L2 også set som en vektor. Og hvordan gør man så det? Jamen, den nemmeste måde, altså det er nemmest at lægge vektorer sammen, så i det her tilfælde laver vi den lille kunst, at vi kan indtegne Minus øh, den her vektor. Og en minusvektor, det er sådan set en vektor af samme længde, men 180 grader øh, forskudt. Så den her øh, vektor her, hvis vi, hvis vi tegner den her op, jamen så er det minus, øh, hvad hedder det, spændingen i L2. Og så kan vi ændre regnestykket regne til at hedde UL1 som vektor plus øh, minus vektoren for spændingen i L2. Det er ret smart. Hvis man så skulle gøre det grafisk, så kan man gøre det på en måde at man benytter sig af det der der hedder øh, kræfternes parallelogram. Det vil sige, hvis jeg tegner en linje her der er parallel med den her, hvis spidsen af den her, det ser nogle øh, nogenlunde sådan her ud. Og vi skal nok lidt længere op. Bliver det inden for billedet? Yes. Og så en tilsvarende linje, hvis bedst end den, der er parallelt med den dernede, det ser, nu er det her jo bare en skitse, men det kommer til at se nogenlunde sådan her ud. Jamen så vil resultatet af det her, hvor jeg er egentlig er der minusvektoren, som jo så bliver netop det, jeg er ude efter, nemlig øh, forskellen på de to. Jamen det her fra, hvor vi starter, og så der til, vi når. Så den vektor, der ligger her, det er, den vektor, der ligger her, det er altså vores spændingsforskel. Den repræsenterer spændingsforskellen på vores øh, fase 1 og fase 2 spænding. Så den her, det kan vi skrive sådan UL1 til L2, altså spændingen imellem UL1 og L2. Og det, der er vigtigt for vektorer, det er jo, at vi må gerne parallel parallelt dem og flytte dem rundt i planen her. Vi må bare ikke ændre deres, øh, deres længde og deres indbyrdes øh, vinkler. Men det sjove er jo her, at den her har nøjagtig en længde og en vinkel, som så den faktisk kan ligge her imellem. Og det er sådan, man plejer at tegne det. Så hvis vi gør det for, øh, hvis vi tegner den anden spændingsvektor, eller den tredje spændingsvektor, bliver det så ind og lave tilsvarende, jamen så vil vi få... Hvad hedder det? Noget, der ser sådan her ud. Ja, det er sådan set en almindelig måde, hvorpå sådan noget som det her bliver hvad hedder det, repræsenteret i, uh, i lærebøger omkring det her. Og uh, som I kan se, jamen, uh, vi kan se fasespændingerne det er det, der er indvendigt i den store trekant, og netspændingerne, altså fase-fase-spændingerne, er jo så den der lige side trekant, der ligger rundt omkring det hele. Nu øh, kunne det jo så være interessant at prøve at regne på, jamen hvis øh, fasespændingen i de enkelte faser er, øh, hvad hedder det, nominelt er 230 volt, jamen hvad bliver så fase-fase-spændingen? Og øh, til det formål vil jeg jo så benytte den her emulator af HP42S, Lommeregneren. Og, øh Og så vil jeg lige dele min skærm. Okay, så fik vi lige kaldt det frem, vi skal bruge. Jeg skal også lige hente lommeregneren frem et blik, Den var der, det HP 42. En. Og for at regne det her med komplekse tal, så skal vi gøre det på det, der hedder såkaldt polært format. Så jeg tjekker lige om den er indstillet til det. Det er den, den er indstillet til polært. Godt. Så er vi klar. Så har jeg herover noteret, at spændingen imellem fase 2 og 3 her er lagt til 0 grader. Det er jo selvfølgelig, fordi jeg skal have en eller anden reference, fordi ellers så giver det ikke mening at snakke om, at nogle vektorer ligger i en eller anden vinkel. Men jeg vil nu prøve at finde ud af, hvad er spændingsforskellen imellem spændingen i, imellem L1 0, altså fasespændingen i L1 og fasespændingen i L2. Og det er jo et spørgsmål om, og gøre det smart. Og lige præcis med den her HP42S lommeregner, jamen hvis jeg taster de her øh, spændinger ind på øh, polær form som et komplekst tal jamen så kan jeg direkte bare sige minus. Og lommeregneren her, den regner med omvendt polsk øh, notation, det vil sige, at jeg skal tegne øh, operanterne, eller skal indskrive operanterne først, og derefter, øh, hvad hedder det, anvende øh, regnarten. Men hvis vandret er 0 grader, så må fasespændingen i L1 jo ligge 90 grader øh, i foran, det vil sige en positiv vinkel øh, på 90 grader i forhold til referencen øh, i 0 grader vandret, øh, fordi vi regner jo vinkler positivt, når vi går venstre om. Så jeg kan her taste øh, de nominelle 230, det er spændingen, og Enter, og så 90 for 90 grader, og så skal jeg simpelthen lige trykke på den orange her, og så kompleks, så har jeg den der udtrykt på Polar form som et komplekst tal, vektoren har en størrelse, en længde, altså spændingen er 230 volt, og den er forskudt 90 grader i forhold til referencen, som er vores, hvad hedder det, spænding mellem L2 og L3. Godt, så skal vi have indtastet spændingen, i, altså fasespændingen i L2 også, og den er også 230, så jeg skriver 230 volt, sådan, så er det jo bare et spørgsmål om, hvad for en øh, vinkel den har. Og der er 120 grader imellem de her to vektorer, og hvis der er herfra og herned af 90 grader. Jamen så må der være 30 grader her imellem den her, og så vandret. Men da jeg vil måle øh, vinklen den anden vej rundt, så skal jeg faktisk lægge den her vinkel ind som minus. Så jeg skriver 30, og så minus, og så kompleks. Bum. Der kan vi se, at den øverste linje viser spændingen i fase, i fase 1. Den er 230 volt, 90 grader forskudt i forhold til vandret. Og spændingen i fase 2, altså fasespændingen, er 230 volt. Øh, 30 grader negativ forskudt, den er altså mange ord bagefter, kan man sige. Og nu er der ikke andet tilbage at gøre, eller bare tryk minus, for det er spændingsforskellen L1, L2, jeg vil have. Det kan den her nemlig sagtens finde ud af. Der fik jeg et resultat her, der hedder 398,37 og vinkel 120. Så det kan vi lige skrive ind. Vi sætter lige et matematikfelt ind øh, som vektor. Der er, nu skal jeg lige skrive her det rigtige sted, u, l1, l2, er lige med hvad sagde jeg 398,37 vinkel 120 398,37 og så vinkel øh, 120 var det der stod. Øh, -G l ANGLE angle 120 og så degree. Og det er selvfølgelig volt. Bum. Sådan, yes, godt, så det betyder, at længden af den streg, eller den her spænding, jeg har lagt ind her, der repræsenterer, øh, hvad hedder det, spændingsforskellen mellem et eller to, ja, hvis de her de er 230, jamen så er den her, hvad hedder det, øh, 398, det her det ser faktisk ikke ret pænt ud, den skulle lige have været, hvad hedder det, åh, oh. det irriterer mig, når det noget sker, men sådan er det så meget vi klipper lige det ud. Jeg kan vel have det ind som indeks. Så der. Meget, meget, meget bedre. Godt. Frem med igen. Hvad er så forholdet imellem vores fase og vores netspænding? I ved det sikkert. Man regner, at det er kvadrat over 3. Vi siger simpelthen, at hvis vi siger, hvis vi siger hvad hedder det, uh, u, uh, vi kan sige uh, net, det er jo spændingen mellem to vilkårlige faser, altså nominel. Jamen, det er lige med square root 3. Øh, hm, det så ikke så pænt ud. S, S, Q, R, T. Og så 3. Bum, sådan der. Og så skal vi lige ud af den der. Og så, oh. Og så skal vi lige have en gangetegn. Fase. Så forholdet skulle gerne ifølge lærebøgerne imellem fasespændingen og netspændingen, altså imellem en fasespænding i forhold til nullen, og så i forhold til netspændingen, spændingen mellem to faser, være kvadrat 3. Så skal vi se, om det passer. Så 398,37. Hvis vi nu lige siger, vi lige det her, hvis vi siger 398,37, det er jo sådan cirka 400, ikke også? Det er i hvert fald det, vi siger, at der er mellem to faser. Så 400, og så 230 divideret. Åh, oh, det var galt. Nu skal jeg lige tænke mig om. Ej, jeg fik det vendt forkert. Hold da op, Valberg, nu kører det for dig. 230 de med 400. Er det så rigtigt? Nej. Det er det ikke. <laughs> det var det andet, der var rigtigt. 400. Hold da op. Sådan er det, når man sidder og laver noget sådan her næsten live. Godt. De ved Skulle vi så ikke lige prøve at se, hvad kvadratur 3 det er med de fire decimaler, som den her den viser. Kvadrat under 3. 1,321. Det kan godt være, at det bliver en lille smule forvirrende, men forholdet imellem fasespændingen og netspændingen, hvis vi regner eller afrunder, hvad hedder det, vores netspænding til 400 volt, som vi jo gør nominielt, øh, og så fasespænding på 230 volt, det er kvadrat 3. Måske I kan bruge det i en eller anden beregning på et eller andet tidspunkt. Godt, vi øh, lægger lige et klip ind her, så afslutter den her video på fornuftig vis. Ja! det var så, hvad jeg havde på hjertet omkring såkaldte fase og netspænding. Og selvom der blev klokken en lille smule i det der under beregning af kvadrat og forholdet mellem fase og netspænding, så håber jeg ikke, at det forvider alt for meget. Men summa summarum er, at fasespændingen, det vil sige, den spændingsforskel, der er mellem en fase og så nullen, det er 230 volt nominelt. Fase, eller netspændingen, den den spænding, der er imellem to vilkårlige faser, er nominelt regnet som værende 400 volt, og forholdet mellem de to er kvadratrod 3. Det var egentlig det, jeg gerne ville frem til i den her video. Også lige at vise, at det er altså ikke bare noget, der er nogen, der har fundet på. Der er faktisk noget matematik bagved, der understøtter det her. Og øh, I fik lige set lidt på noget vektordiagrammer og noget spændings spændingstrækanter øh, med en en eller anden form for Mercedes. Mercedes logo ind i en trekant, ja, havde han sagt. okay, fair nok. Og um, I blev lige sådan præsenteret for uh, meget, meget, meget hurtigt for Hyvle Packards HP42S, som emulator nok. Men igen, jeg er nødt til at sige, at den lommeregner, øh, den var fantastisk til at regne med, med netop sådan nogle komplekse tal, øh, og det ligger jo lige til højrebenet, når man skal lave beregninger på øh, AC-kredsløb, hvor der er resistans og induktans og kapacitans i. Altså, øh, den, og det gør også bare, hvis når I senere i jeres uddannelse skal sidde og regne på sammensatte kredsløb af det, så gør, gør det her det meget nemmere. Men altså igen, hvis det er sådan, at I går ind og finder den video jeg har lavet omkring beregning af hjælp Hjælp på 42, så ligger der et link i den videos beskrivelse, til, hvor I kan hente, hvad hedder det, den emulator til diverse platforme. Og et link til den video ligger i beskrivelsen til den her video. Der ligger også beskrivelsen i den her video til den video jeg har lavet omkring Tilsvarende beregninger på sammensatte komplekse kredsløb, tilslutning en vækstspænding med, geog... med med, med Wordmat, for det kan nemlig også, den ligger der også et link til, og så ligger jeg også, det har jeg godt nok sagt, men jeg siger det igen, så ligger jeg også et link til det kompendie, jeg har skrevet omkring komplekse tal, anvendt på elektrisk kredsløb, og det var den, der lå på mit private Google Drive, men I kan roligt hente der er ikke noget, noget farligt i den. Yes det var vist det, jeg havde på hjertet med den her bitte video, som så blev lidt længere, eller jeg havde troet, den ville blive i starten, men sådan er det jo. Godt. I skal have super tak, fordi I har set den her video. Jeg håber, det kan bruges til noget. Kan I have det godt derude? Hej hej.